Goddag og velkommen til Finterne med Magnus Knudsen. I dag vil vi gerne se de ekstra seje finter. Velkommen, Magnus Knudsen! Ja, det er mig! Hvad vil du lave i dag? Nogle syge finter. Okay, lad mig se. Ja, vi tager den forfra. Ej! Det var en syg finte. Vi prøver en gang til. Ej, den var ikke så god den sidste der. Nu prøver vi den anden finte. Hey! Det var fandme en god. Prøv den sidste stunt. Prøv igen. Ja. En gang til. Ja, okay. Nu er det ikke sjovt længere. Ja, okay. Ja. Den virkede. Nu kommer en ny. Den virker heller ikke. Den helt nye finte. Den er svær at lave. Vi siger tak til dig, Magnus Knudsen.